øvelse 3. Ram sikkerhedsskoen. Hvem kan ramme skoen på færrest kast? Færrest kast, 2 point. Nummer 2, 1 point. 3 og 4, 0. Let's go. Må den stusse egentlig? Ej. Det var tæt på. Jeg er jo ikke vinde allerede nu. Den bold, jeg kastede med, den var en lille smule tvivlsom. Ej, hvor var det uheldigt. Det er slet ikke fat. Yes! Ja, man! Nå er der pres. Ej, der er ikke noget pres endnu. Ej, det er uheldigt. Ja, ja. Classic, guys. Okay, pal. Så lægger du lige pres på mig. Bum, så er den der.